Liberalisme, konservatisme og socialisme er de tre basisideologier, der alle blev lavet i løbet af 1700- og 1800-tallet, for at danne grundlag for 1800-tallets partier og politiske systemer, som siden dengang er vokset. En ideologi er en idé om, hvordan forskellige samfundsproblemer skal løses, og hvordan samfundet skal opbygges og fungere. Konservatismen er der frygt for, at man ved store samfundsvæltninger smider de traditioner og fælles værdier væk, som er med til at holde sammen på samfundet. Man ved, hvad man har, man ved ikke, hvad man får, kunne have været konservatismens slogan. Man er lidt bekymret over for forandringer. Hvis der absolut skal ændres noget, er det bedst at gå stille og roligt frem og kun lave små forbedringer hen ad vejen, og stadig tænke på de positive elementer, som man igennem traditionerne og mange år har fået lavet. Traditionerne var noget, man ville holde fast i, fordi man kunne holde fast i det, der var værd at bevare. Man foretrækker en langsom og rolig udvikling i samfundet. Man skulle beholde de vigtigste institutioner og traditioner i samfundet. Konservatisme er blevet de velstillede og de veluddannede ideologi. Det skulle fra samfundets side accepteres, at lighedsprincippet ikke hindrede, at denne gruppe kom til toppen. Økonomisk er konservatismen tæt på de holdninger, der er i liberalismen. Markedsøkonomi, fri konkurrence, individets frihed og den private ejendomsret er basiselementer i konservatismen. Et socialt ansvar for de grupper i samfundet, som ikke kan klare sig selv, hører til konservatismen. Ligesom godsejeren ganske vist bestemte over dem på godset, men også havde pligter over for de andre personer, som der levede på hans gods. Dem, der arbejdede for kongemagten, var egentlig tilfredse med tingenes tilstand. Samfundet havde en fornuftig og rimelig indretning, og store ændringer var ikke godt. De synes ikke, der skulle laves om på noget i samfundet, fordi at det var godt, som det var, og de havde ikke brug for ændringer.